Stop. Okay, i dag så skal vi ud og udspionere nogle nye mennesker og spørge, hvordan de har det. Fordi der er mange mennesker, der har det pisse dårligt. Ses. Max! Velkommen til vores YouTube-kanal. Larsen! Ja, jeg har det helt fint her. Ja, vi har spurgt Max, hvordan han har det. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Hvorfor? Jeg har det helt mærkeligt. Skal vi gå over til en anden en? Det var den person, ja! Hvordan har du det, Julie? Du er vant til YouTube. Ja, Du nu. er så dygtig. Hvordan har du det, Rasmus? Godt. Okay. Spørg mig. Jeg har ikke noget at sige, men altså, jeg har det godt. Det er bare, hvad man siger. Hvad med dig, Julie? Jeg holder i. Stop med at tænde kameraet. Nu skal vi prøve at se, om vi kan filme voldtægtsporno. Hvordan har du det? Og skal vi filme slåskamp? Så skal vi finde en ny en. Hvordan har du det, Senja? Jeg har det mega dårligt. Hvordan har du det? Jeg har det. Okay, hvad har du? Jeg har det fint. Kæft, det er grimt. Der er Isabella. Der har vi. Det går godt, men der gør ikke. No. Det er godt. Slå sig op! Markus! Jeg kan ikke se skid. Så gør de det. Det er kamp nu. Hvem vinder? I will kill you. Hvordan har du det? Jeg filmer dig ikke. Hallo guys, det der hvor op og ned ved håndtaget. Op og ned ved håndtaget. Hvordan har du det så? Ja, fint af. Okay. Larsen, du skal runde videoen af. Hvordan har du det, Senja? Jeg har det godt. Okay. Og kort herfra. Ja. Så, jeg har spurgt en masse folk. Hvad Nu har er du vi lavet? færdige med dette, og det var TV-avisen for i aften 6. Okay, og hvad siger man så? Så husk at subscribe og like. Ja. Ja, for ellers snakker vi, ja. Vigtigt på videoen, jeg var Norge. Ej, man kan sige hej. Hej YouTube. Emma Lede. Ja, hun er Jeg ved godt, I fucking elsker grim. Men altså, Emma, hun er læbe. jeg vil gerne Ja, sige hun er læbe, det er en fucking ting. klamt. I skal Emma huske at Læbe. sende Hvor jer læbe hun er. med jeres hjerte, Hej, er fordi det mig? Hej. hvis I glemmer, hvad Hun vi er er, læbe. så Nej, er I ikke noget værd. Altså, jeres personlighed er vigtigere end resten af jeres krop og jeres udseende. Og det er kun din personlighed. Og det er kun dig, der er bedre end alle andre. Julie er faktisk også bøsse. Ej, drenge. Han er ikke god nok til den her. Sille er lidt aggressiv, ikke? Ja. Nå, Vi har altså ikke et kvarter mere. Max, vil du runde denne video af? Ja. Farvel. Og husk at subscribe og like. Ja. Hej hej. Hej, hej.